Mit navn er Jens Odgaard Olsen, og min yndlingsfilm den er... Den film, som jeg holder allermest af, er alle gode film. Det er en film, som egentlig er lidt udfordrende at se, for jeg er et meget utålmodigt menneske. Det er en lang film, men det er også en meget smuk film. Den er perfekt komponeret. Jeg tror, den varer omkring 3 timer eller noget i den stil. Og så rent billedligt er den virkelig, virkelig, virkelig flot med fantastiske landskabsbilleder. Selve introduktionen, inden filmen kommer i gang, er simpelthen legendarisk. Der er indledningen til filmen er nok et sted mellem 5 og 10 minutter, hvor det foregår på en jernbanestation, hvor man bare følger nogle mennesker, som står og venter på noget. Og det, de står og venter på, det er jo det, der er det spændende. Så derfor så bliver man ligesom grebet, når man er inde i filmen, fordi man har lyst til at finde ud af, hvad der venter bag hjørnet. Det er også en film, som har nogle meget store kompositioner med i sig. Selve plottet i filmen er måske ikke det mest det mest himmelråbende, men selve den måde, som historien bliver fortalt på, er utrolig smuk. Og så igen med de sekvenser af musik, som kører igennem hele filmen, så giver det en sammenhæng, som er helt unik. Og det er nok en af filmhistoriens absolut største inden for sin genre. Der er også en fyr med i den, som er en bærende karakter i den, hvor man prøver at finde ud af hele tiden, hvad er hans historie i den her. Hans navn er Harmonica, og det er der en helt særlig grund til, fordi det handler om en harmonika. Og harmonikaen er så også bærende i lyddelen af filmen. Så helt absolut en seværdig film, hvis man har en 2-3 timer.